Hej. Hej. Jeg er til at blive ældre i dag. Ja. Hvad er noget af den her stil, vi er ude i? Her er der da. Det ligner min far. Gør du mig gråhåret? Ja. Ej, så bliver min kone helt vild. Det er ikke hver dag, man bliver 30 år ældre på halv time. Det føles helt okay at være 80 år. Hvis du drejer, så holder jeg. Gamle dreng. Sådan der, så er du også ved at være klar. Skræmmende. Det er skræmmende. Men jeg tror, det virker. Jeg er også lidt nervøs for, om jeg kan være så utilstrækkelig støjeragtig, som jeg gerne vil være. Jeg klinger på den. Ja, ja. Vi varmer lidt op, og så går vi over og spiller på små mål, på langs derovre. Ah, flot! Det er for dårligt! Kom nu! For let! Fejl! Kom nu, det er for dårligt! Jeg er bange for, at de går ud og smadrer mig. Åh, heldigt. Hvad sker der? Når man er så dårlig, så må man ned. Så må man ned. Ja, det er rigtigt. Hvad sker der, gutter? Hey! Ja. Skal du ikke lige vise, hvad du er til, eller? Jeg skal lige drikke ud, så. Det er Esben og Møjs. Ja, det er høje kammerater der. Det. Hvad farve er det? Ja. Jeg tager målet. Leon. Sådan mål. Tillykke med det, gutter. I årets fodboldklub. 2013. Kom, kom. Der er lidt champagne. Sådan, mand. Jeg må så komme ud af det her. Jeg kan ikke kunne lukke mig.